Yo, what up boys and girls, og velkommen til den her YouTube-video. I dag der har jeg lavet en kavalkade-video til jer, hvor I får lov til at se de mest sete clips på min Twitch-kanal. Det er altså clips, der går hele vejen tilbage til 2020. Der er også ældre clips, men de er desværre blevet slettet. Dem, der har fået flest views, starter, og så dem, der har fået færrest views, ryger hele vejen hen igen. Jeg tror, at den, der fik mest, den har sådan noget 4.000 views, og jeg tror, at den, der har færrest views, har 400. Men ikke så meget pjat. Lad os bare hoppe direkte ind i clip nummer 1. Ha' en god video. Pædofile alle sammen, eller hvad? Jeg er 12. Hvorfor ret sko til fodbold? Åh, nej! Åh! Oh! Nej! Men Ronaldo, hallo? Hvad sker der? Hvad sker der der, Rem? Hvad var det der? Det var et klip, sådan en kind, der kan den gø, men den kan ikke sådan rigtig finde ud af det endnu. Den lærer det nok senere. Det der, det er maksimalt. Det bliver ikke værre end det der. Oh, for det hører Anders. Yes. Nu skal vi bare bo på sidste game, man. Kom så, boys, man. Det Anders. Fucking go. Hvis jeg får Nicoline, så er jeg glad. Oh, men altså, nu står... Altså, det er så fucking dum, altså. Hvad laver de, altså? Hvad laver de, altså? Du har selv nu. Det var lige klart. Jeg elsker det klip så meget. Jeg kan høre, hvordan... Et eller andet. Ja, her, please. Kom ind. Dronninger, det må også være lidt sygt, det der. Hvad? Det er fucking klik. Fandme så er det fint det her. Den 5 minutter du har allerede VIP i chatten, men jeg vil fandme kysse din røvhul, hvis du var her lige nu, mand. Bagagerummet. Det er svart jakke. Åh, chat. Gør det spændt. Der. Rammer de 72 hurtigt. Der er derhen. Det finder vi ud af. Ja, men du skulle da heller ikke stå der. Det klarede du så flot. Altså, er vi ikke enige om, at det er de huller her mellem Weeping, der sætter for Forest, jo? Hun lægger legit en git som modvej. Jeg kan lide det. Jeg... Wow! Ja, det var lidt for trip der. Snipen! Bare snipen! Wohohoi! Den var altså dejlig, den der. Nej. Not gonna lie. Shadow! Du misklikkede den der sniperen. Hvad? Nej, jeg gjorde ikke. Hvad tror du det er? Det er Queasy, der er derinde. Thomas, han er efter ham. Han skal ikke nogen steder. Queasy kampe 44. Ned i graven med dig. Thomas i en lidt speciel situation lige nu, hvor lige pludselig bare ligger 16.000 kills foran ham. Thomas får den ene, Thomas får den anden. 6 eliminations på ham lige nu. Skud en op fra high ground ned. Han har ikke nogen skud noget som helst. Får værdien hernede. Få os den anden! Ikke nej. Ja. Kom her. Ja, vi skal lige en masse.
fuck. Jamen jeg kan ikke, der er ikke nogen måde at gøre det her på. Anden det her. Anden vej. Du kan ramme den anden vej. Åh, jeg ser. Jeg er dum. Sorry. Ting. Det er sindssygt. Oh my god. Det er jo sneezy. Snæg til din fucking butt. Vas-y, en vrai, Lecter. De continuer, je vais dans la rien, c'est bon. Er det en rigtig snæsig jul? Ja, det er så. Ja, det er så. Jeg sidder og ser begge POV's. Popper sig fuldstændig. Åh, rolig. Slap af. Hver gang. Michel, jeg prøver dig. Hvor du bare det? Nej. De lort, de her. De virkelig. Prøv at gå ind til en, Kaiser. Jeg skal lige have... Damn! Jeg er i gang, Heise. What the fuck? DM hende. DM hende. Jeg følger hende på alt lige nu. Jeg følger hende på alt. Ståder, mand. Fuck, hun er lækker. Prøv at se, hvad hun er på os. Vi er jo made for each other. Kaiser er en simper. Kaiser er en simper på alt. Jeg kunne fandme godt knippe, mand. Er du syg? What the fuck? Prøv at se klus, jeg er i kafeteret. Prøv at se klus, jeg er i kafeteret. Kig mig. Sport. nu. Fucking hell, mand. Jeg fik et chok, mand. Hvad er der? Ja, det ved jeg satme ikke, mand. Jeg har aldrig nogensinde fået så stort chok i min... Jeg ser dig. Ja, ja. Der er stadigvæk for liv. Nej, jeg skal ikke... Jeg dræbte mig selv. Hop. Nej. Oh! Nej, det er dårligt! Hej, der er en fucking kylling på mig! Tip! Hop, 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 hop! Oh my god! Smør, smør. Nej, Zrool! Nej, du vandt! Eller hvad? Du vandt! Hammelsinger, man. Fuck dem, det er legit næsten. Bunda, oh my god. Du lad være stridt sådan, men... Shit, man. Nej! Ej, Zrool. Okay, stop nu af, gutter. Okay, så stop dog af. Åh, så skal... Så. Har du lige gjort det? Ja, det var en quick game. In bad bitches and they lit. Just told them, flip the switch. Det her, ikke? Det er det sygeste, jeg nogensinde har prøvet. Jeg sidder med en chipskål til min venstre. Jeg står og laver bim bam bum dernede, Simon siger, right? Jeg tager en chips. I ved, hvordan jeg er. Jeg kan ikke én chips ad gangen. Jeg tager sådan 3-4 chips ad gangen og prøver at putte dem alle sammen ind i munden. Jeg taber en chips. Jeg står med fixie og trip. Jeg går ned under mit bord, samler chipsen op, lægger den på min tallerken ved siden af, og så kigger jeg over på min skærm, så ligger der bare to deadbodies. Klusia, kommet hjem. Klokken er 5 om morgenen. Nej, klokken er... Men er det klokken nu, eller er det klokken i klippet? Det er klokken i klippet. Men jeg blev lige fucking mindfucked af helvede. Jeg siger lige, der er no way, at klokken den er 4:15. Holy shit, mand. Nå, klokken 4:15. Klusia lige kommet hjem fra byen. Kommer gående ind. Ved ikke hvorfor, at Trip han sidder med sit headset på, som om at det var en fucking... Jeg ved ikke, hvad det er, det der. Og så kommer Klusia ind. Og Klusia, han bøffer rundt i den. Han kan ikke rigtig finde rundt.
Klusia vil gerne i seng, men så lige pludselig. Klusia! Han går på sin bærbar og ser film. Klusia! Jeg prøver at råbe Klusia op. Klusia, Klusia, jeg skal lige vide, hvad fanden sker. Klusia! Så ligger han bare fucking toiletrullen frem. Nej, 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 munke. Og så viser jeg ikke mere, jeg viser ikke mere. Det er 100% sikkert, det er Claus, så stem ham dog ud! Jeg tror lidt skam han batten, så. Den... Ja, det var han da, 100%. Han er til bunden til at starte med. Kan man spille Among Us her? Among Us? Åben. Jeg skulle da ikke Among Us, det her. Altså, fat nu noget! Jeg vil bare gerne vej! Vi fighter så. Fint, lad os bare spejle videre. Kom. Prøv at spejle på ham herop. Se ham. Jeg kan godt spejle. Mit liv. Død. Han er så god. Tilt, jeg har dig. Bare på min liste, så finder jeg i bagefter. Jeg så lige en enkelt. Close, jeg så lige en enkelt med gul i sin ben.